Versa YouTube, Gaming Way Top. Vi vil starte et eventyr i Hog Survival. I gang med at skaffe lidt bær, så vi kan indskaffe sådan en dino. Og imellem bliver en interesseret ops. Det er sådan et eller andet. Yay! Level up! Vi skal bruge spyd. Vi skal bruge sådan en. Godt. Skal vi lige have lidt flint og sådan lidt. Super. Skal vi se. Ja, vi får den der. Den kommer så ned i træerne. Det er god, når det er net at have. Skal vi se, hvis jeg har den der. Okay, jeg har nok flint. Skru en ud. Og fire. Jeg tror den der. Nu skal jeg også tage den med. Hvor mange jeg fik der? Der har vi vundt. Craft ikke direkte dernede. Fint. Skaff en lue i stedet. Fik 5 måneder bare det lille stykke, siden jeg gjorde det der. Little house, not done yet. Oh, yeah. Need a boost, my team. Oh.
Nej! Nu skal jeg ikke dø! Nej, vi skal finde noget mere ud af det. Fik et hejt. To hejt. Fire hejt. Syv hejt. Åh, mand. Jeg er både sulten. Hold det der. Det er ikke godt. Drikke. Jeg skal lige level op. Jeg skal have mere stamina. Jeg skal have campfire. Sådan i. Jeg har sådan en. Dejligt. Jeg har det spear. Fedt. Det er sådan den næste. Jeg skal lige nævne. Spear går med 4. Og dig. Hens. Sådan der, ja. Holy shit, holy shit. Easy boy, easy, easy. Oh no. You want eggs?
Krypte. Bare den tid, jeg har spillet det indtil videre. Fanden, jeg synes, det er fedt. Jeg spillede ikke andet i går. Bare det her og det her. Jeg lærte så meget, jeg kunne spille det. Se om vi kan få... Oh god. Don't attack it! Don't attack it! Vi kører PvP, så det er både PvE og PvP, ja. Der er ingen gang, er bare PvE, men PvP og PvE er nogle af det der sjovest, mest udfordrende. Yeah.
For helvede. Oh.
Oh shit, mit Boost. Triceratops. Jeg er glad for, at jeg kan bygge et hus den her gang. Hold da op. Sidst jeg havde gjort det. De smadrede det bare totalt. Ja tak, har der lys over den. Jeg har to triceratops. Hvor er de henne? Det er et fint hus, lad os se. Bare lidt for lille til mig, det må godt være lidt større, hvis jeg skulle blive angrebet af. Jeg ved ikke, triceratops. Hvor er det den der?
jeg kan gå herned og tage den der, så med med huset. Ja. Og nu lidt. Så er jeg ved sulten igen. Pisse os. For satan. Nu er salt i igen. Jeg ved godt, jeg ikke kan få en salt til at sætte op sin moment. Alligevel. Ja, det er dejligt at have. Kan I få en trøje? Nej. Okay, ikke engang. Kunne jeg sikkert før. Okay. Hvad har jeg? Har en af dem. Tre af dem. Jeg skal have nogle flere af dem. Så siger jeg så en lejring som en. Til det der. Jeg skal bare starte med en nem en. Der var altså ikke lige noget, jeg kunne bruge der. Der, så. Nø. Så det er det der spyd. Wood. Selvfølgelig er det wood. Kommer der fandme lys igen. Dejligt. Jeg går da mange træder i det.
Hier. Kann man bei Heilung finden. Ja, so was Fieber. Ja. Gold. Also, Heid. Erdbohl. Die der wichtigste. Ich finde ihn schon der Erdbohl. Das ist Erdbohl. Und jetzt passiert sich ein Topstat der Aua. Ist eben mit boosted. Herrgott. Nee, in der Elbe. Wir fanden der von uns mit boosted. Nee, die geht. Oh, mit boosted. Mä ei ole. Se saa se tehdä. Scandal pois. Skal jeg da sådan en? Jeg finder så hurtigt, når det løber. Jeg har haft en før. Jeg kan bare ikke komme ud på den. Ja da! Simple bit. Okay, wo denn da? Jeg havde flere. Ej, jeg har 7 nu. Ikke få den der mere. Så må jeg tage den der. Box. Hvor du... Par. Der er så mange hus her. Jeg skal stå, hvor der ikke er nogen. Jeg kan ikke finde på at gøre det. Bare render sådan bag ind til det. Røde bær. Det er det bedste, jeg kunne gøre. Nej, vi fandt en flok. Lige derinde er han der bare så. Men jeg synes også. Sorry.
I stream in 30 feet up. Oh yeah. Yeah, hide. Shit. Chuck! Mm-hmm.